Så skal jeg ikke sige, at det er en ligegyldig regel. Men jo lidt der stor og varme den for længe, så var man altså lidt pludselig på 1-1. Er det en god mulighed her. Ulrike kan gøre det til 3-0, og det gør han, det er. Så fint, så fint en afslutning det her for Liverpool. Ulrike, der også scoret imod Børnsen Albion. Her gør han det samme imod Derby, og så er det lukket i hvert fald. Ja, man ikke kan se, at Coutinho, der er manden bag igen. Spørgsmålet er, om han har en lille kropstik foran. Det er svært at se, hvordan slår. I hvert fald en hård, fin offside. Men en god afslutning. Han sparker altså godt med begge ben, Belgien her. Ja, det er altså ikke noget nem bold at sparke ind. Ja, det er fremragende afslutninger. Op i taget med den der.